Goddag, jeg hedder Kasper Sobczyk. Jeg er ejer af restaurant Kappa. Jeg bruger kun kød fra J&M Meat. Kvalitetskød til en rigtig, rigtig god penge, som så også har vundet noget af verdens allerbedste kød. I får en lille turguide omkring, hvordan man steger kød, fordi stegekød er ikke bare stegekød. Så man kan ikke sige, at en bøf bare skal have 2 minutter, for der er forskel på en halv centimeter til en centimeter til, hvordan det nu er. Om det er en hakkebøf, om det er mørbrad, ribeye, T-bone, hvad det kan være, der er forskel. Det eneste, der går igen ved alle sammen, det er varm pande, olie på, luk den rigtig hårdt af, så du får en karamelliseret stegeoverflade, og så kører bussen ellers. Den her 60 cm bøf vil jeg give cirka 1,5 minut på hver side. Så skal den stå og trække, så får vi en dejlig medium rare bøf. Noget af det, jeg personligt synes, der er det vigtigste, er, hvis man har kød ude og den får stuetemperatur, det vil sige stå ude og blive en 4-25 grader, inden man steger den, så får du et meget bedre produkt. Panden er godt varm, vi kan se den rører lige nu. Så presser jeg den ned, så den kan blive jævn stegt. Jeg salter altid mit kød bagefter jeg har stegt det, og jeg har skåret det tyndt ud. Prøv lige at se en karamellisering. Man må gerne karamellisere mere end 1 gang, fordi den får en karamellisering ved første gang, så når vi vender den om igen, så bliver den karamelliseret på en helt anden måde. Når jeg har varmet den godt igennem, når den har fået en rigtig god karamellisering, så skruer jeg den ned fra panden og lader den lige stå det sidste minuts tid på hver side. Nu har bøffen hvilet et stykke tid. Nu skal den altså bare lige bade 30 sekunder på hver side i smør. Så tager vi bøffen hen og hviler 2 minutter, inden vi skærer den. Wow. Noget af det, jeg erfarer med kød, er, at når du slicer det ud tyndt, så får du altså et meget bedre produkt i munden. Hvis du skærer det tyndt og lækkert ud, så falder det altså fra hinanden på en helt anden måde. Jeg kan bare rive den fra hinanden. Det er lige før, jeg gør den med øjenbrynene. Det er så vigtigt. Hvis du vil have den bedste oplevelse, køb kvalitetskød og skær det tyndt ud, efter du har stegt det.